Nu vil jeg lige vise, hvordan jeg laver små trædøvler til, når jeg skal for eksempel lave øjne til mine fugle. Og til det, der har jeg taget en MG-stav ud i ca. 7x7 mm på min rundsav. Så har jeg et stykke metal, hvor jeg har boret huller i hvad det hedder, faldende størrelse. Heroppe der har jeg 6,5 mm, og så er det ellers en halv millimeter ned i størrelse. Ned til at ramme den størrelse, jeg skal bruge. Og så er det ellers bare at sætte den her pind i sin boremaskine og køre dem igennem hullerne. Det skal lige siges, at som man kan se, så er der sådan nogle ridser her. Dem her jeg har sådan en dremelmaskine, hvor jeg lige har lavet nogle riller. Så bliver der nogle lidt skarpere kanter, som er lidt bedre til at kan man sige, skære dyvlen rundt. Så lad os prøve at komme i gang. Jeg tager lige og spidser den over på min båndpudser, så er den lidt nemmere at få ned igennem. Men ellers kan man nemlig så lige snitte den med en kniv, ligesom man ville gøre med, hvis det var en blyant. Så er den blevet spidset, så kan den komme ned i hullet. Så er det ellers bare at køre. Så har jeg faktisk en rundstok. Den er lidt grov på kanterne, men det er jo så sagt også det største hul. Nu kører jeg lige igennem 6 mm, og så viser jeg lige, hvordan jeg sliber den bagefter. Nu kommer igennem 6 mm. Et øjeblik. Så tager man simpelthen bare et stykke sandpapir. Og så har man en rigtig, rigtig fin størrelse her. Nu har jeg kørt den igennem 6 mm og har slebet, og nu er den 5,9 mm. Jeg vil normalt gøre det, så bore et hul med et 5,5 mm bor i mit træ. Så smider jeg en lyklat lim på spidsen her, og så slår jeg det i med min lille hammer og saver af med min finæssager. Så det er den nemme måde at få lavet rundstokke i en meget ensartet tykkelse, til brug af, som for eksempel til øjne, når man laver figurer.